Hey, fødselsdagslagkage. Hvad valgte du? Vi skal også give de tre andre. Lækkert. Maggie, Kalle. Så, hvem bliver først færdig, hva'? Rosie. Ej. Rosie. Rosie. Ja. Sådan. Rigtig hundefødselsdagsparty. Det er godt lige, hva'? Du må lave lavkage til parken. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget de nyder det i den hastighed der. Paldur står meget forsigtig. Hvad er det? Ja. Er det jo ikke værd, at han var okay? Nej. Jamen, han nyder det. Det tror jeg også. Jamen, han nyder det. Var det godt, Tiki? 13 år svarer til 91 år. Ja, det gør det. Ja. Kan vi vide, hvornår han flytter på plejehjem, ham Baldur? Han er det.